Rød er for fare, rød er hvad jeg siger. Hold nu op med det der, drenge. Undskyld, det er en rigtig ørehænger. Jeg kan ikke få den ud af hovedet. Men find et andet sted at synge den. Fint nok. Jeg er fri her i eftermiddag. Jeg synger den bare på stranden. Okay, Nipper. Jeg tager snoren af dig nu. Vær nu en rigtig god hund, ikke? Åh, jeg kan ikke gå et skridt længere. Se, der er far og James. Det er mor og Sarah. De kan vist ikke høres. Rigtig god tur! Godt så. Tid til vores frokost. Lad os se, hvad far har pakket til os. En borddug. Fornemt. Og nogle sandwiches. Nej! Nipper! Slemme hund! Han er ikke slem, Sarah. Han er bare sulten. Hallo, skat. Jeg kommer nu. Åh, sikke noget da. Kan du gå? Prøv at træde ned på benet. Au! Det er sikkert brækket. Åh, det er også din skyld, sådan at løbe væk. Jeg sagde, at han var en slem hund. Jeg ringer til far på båden. Nej, hvor er min telefon? Jeg er sikker på, at jeg tog den. Far gav den til mig. Bare rolig, Sarah. Jeg skaffer hjælp. Det er Sam. Sam! Hjælp! Hjælp! Åh, han kan ikke høre mig. Rød er for fare. Rød er, hvad jeg siger. Åh, der er Bronwyn. Jeg tror vist bare, jeg hilser. Jeg må prøve at forklare ham, at vi har brug for hjælp. Tænk, at jeg glemte min telefon. Rød betyder fare. Rød betyder... Genialt! Hjælp! Hjælp! Rød betyder fare. Rød... Oh, no! Jeg sidder fast, Sarah. Hjælp! Prøv dig! Norman Mann er på vej! Norman, stop med det pjat! Du er ikke en rigtig superhelt! Jeg lurer tilbage efter Batman Sam. Hjælp! Nogen er kommet til skade på stranden. Nogen er kommet til skade på stranden sammen. Det er et job for kystvagten. Du og Penny må tage ned til redningsbåden. Bare rolig, far. Men man så er her lige om lidt. Ja! Hvad er der sket her, Charlie? Hej sammen. Ikke noget særligt. Jeg ramte bare en sten og røg over bord, ikke? Og min fod sidder fast i hummerfælden. Jeg kan ikke komme op. Sikke noget. Jeg dykker ned og kigger på det. Du var vist far på, da du ramte den sten, hva' Charlie? Jeg ved det godt. Jeg prøvede bare på at være en helt. Yay! Endelig!
noget rigtig action med en rigtig helt. Hurra! Yeah! Ja, yeah, hurra! Godt klaret. Se, Lion, din helt er i tv nu. Jeg er bare så flov. Ikke så flov, som jeg var i morges, da jeg opdagede, at badeforhænget var væk. Shh, nu kommer det bedste af det hele. Hvad så med Norman, mand? Jeg er også en helt. Norman! det var tredje gang, Sam kom til undsætning i dag. Og det er mit badeforhæng. Norman! Ja, Kriddensen? Jeg kan bare for at sige goddag, herre. Farvel. Farvel. Nej. Mor! Det er hundekoldt udenfor. Din stakkel, du er genblødt. Lad mig lige tage min våde trøje af, så finder jeg et håndklæde at tørre dig med. Sådan der. Kom her, baby. Du skal snart få varme igen. Ja, nu har jeg renset det grundigt, og det virker igen. Men det ville være en god idé at se til det lidt oftere. Er du sikker på, at det er i orden, Mike? Han lugter da lidt brændt. Gør det ikke? Jo, du har ret, Bronwyn. Det havde jeg ikke lagt mærke til før. Okay, alle sammen. Helt roligt. Ingen panik. Ingen panik? Hvad mener du dog? Det brænder! Prøv at messe, Mike. Bare sig ingen panik, ingen panik, ingen panik. Ingen messen nu. Kom udenfor i sikkerhed. Og ring så efter brandmand Sam. Han har jogget hele dagen, Sam. Jeg så det også. Tja, han jogger ikke nu. Elvis. Den stakkel. Han er udmattet. Han er da snydt, ja. Jogget hele dagen. Helt ærligt. Det brænder nede i fiskebutikken. Hvor skal I to hen? Vi skal redde babyen! Jeg vidste ikke, I havde en baby. Det er ikke en baby. Det er Ullas lille lam. Det var bare for sjov. Det hele er min skyld og undskyld. Det er okay, Sarah. Vi klarer den herfra. Penny, tag røgdykkermaskerne. Elvis, klargør slangerne. Halløj, Norman. Er du på skattejagt? Ja, men jeg har kun fundet drivtømmer. Se, jeg har fundet et fossil. Det er en ammonit, og den er millioner af år gammel. Endnu ældre end dinosaurerne. Sejt! Men en dinosaur havde alligevel været sejere. Der var dinosaurer her omkring. Nogle steder kan man faktisk se deres fodspor bevaret i jorden, som det her. Wow! Jeg går på jagt efter dinosaurets fodspor. Rolig nu, Norman. Du må vente lidt. Tidevandet er på vej ind, så du risikerer ikke at kunne komme væk. Hyt med det. Her. Du må få min ammonit, hvis du vil. Virkelig? Tak, Trevor. Godt klaret, mand og kvinde. Ilden er slukket. Men se! Bare rolig her. Det er bare en dukke. Jeg henter den ned.
Selv dukker kan have brug for redning, Crittenton. Og sommetider er den hurtigste måde at klare det på ved at bruge den gode gamle brandmandslift. Samt vil nu demonstrere, hvordan man gør. Bemærk, hvordan en god brandmand altid balancerer sikkert på sine fødder. Herr brandmajor Stil, er alt i orden? James, Sarah. Jeg har noget, I garanteret aldrig nogensinde har set. Hvad? Det her er en baby-dinosaurus. Det er ikke nogen dinosaurus. Det er en ammonit. Dem har vi set masser af før. I tror bare, I er så kloge. I har garanteret aldrig set en rigtig levende en. Selvfølgelig ikke. Der er jo ikke nogen dinosaurer tilbage. Vel er der så? Jeg så en på stranden, og jeg ved endda, hvor den bor. Vel gør du ej. Jeg skal vise dem. Måske skulle du holde lidt fri fra Wilder Stil. Du har muligvis sprunget et ledbånd. Snik snak. Der er ikke nogen, der skal komme og pylre om mig. Jeg er klar som en... Måske kunne jeg godt trænge til at ligge lidt ned. Det vil nok være det klogeste. Ja, sådan der. Og nu tilbage til stranden. Dinosaurus fodspor. Tvillingerne vil helt sikkert tro, at de er ægte. Tak, Sam. Jeg troede aldrig, jeg skulle komme ud igen. Det er min. Det er min tur til at have lykkesmanden. Nej, jeg havde den altså først. Du havde den sidste gang. Det er altså snyd. Hold nu op, I to. Alle spande er da fuldstændig ens, ikke? Bare nej. Den, der har lykkespanden, finger altid flest muslinger. Hvordan kan en plastikspand bringe held? Det er der masser af ting, der kan, Charlie. For eksempel denne lykkesten. Måske skulle jeg bare tage lykkespanden, for så er der jo ikke noget at skændes om, vel? Okay, Norman. Det er en rigtig god idé. Jamen, Norman har jo aldrig prøvet at have lykkespanden før. Jeg tør ved på, at jeg kan samle flere end Sarah og James til sammen. Der er overhovedet ikke noget held med den her spand. Aha! Ja, det er bare ærgerligt, vi ikke samler krabber i dag, Norman. Her, lad mig hjælpe dig. Muslingerne sidder fast på klippen, ser du. Du skal bare lige gøre sådan her. Far! Jane prøver at tage mine muslinger. Nej! Helt ærligt, I to. Fald nu lige lidt ned. Der er virkelig held ved den her spand. Det er kun fordi far gav dig alle vores muslinger. Jamen, det er jo ikke nogen konkurrence. Vi arbejder sammen om det. Jeg har prøvet alt sammen, men han vil ikke komme ned. Åh, stakkels lion. Måske skulle vi prøve med redningssaksen. Nej, vi kan da ikke fælde et stakkels forsvarsløst træ. Hvad har det her træ nogensinde gjort jer? Bare rolig, Bronwyn. Der skal ikke fældes nogen træer her. Der er en mønt! Jeg ønsker, at lejeren kommer tilbage. Hurtig, mor! Ring til brandmand Sam!
går han. Det er Bronwyns kat, Lion. Den er faldet i brønden. Du må hellere ringe til bjergredderne. Be Tom om at komme i firehjulstrækkeren. Jeg er glad for at se, at bjergredderne vil rykke ud for en kat. Ja, selvfølgelig, Bronwyn. Bjergredderne er faktisk ikke kun til for mennesker. Der er de, Penny. Nej, Tom. Kan vi bruge dit kranspil til at sænke mig ned med? Intet problem, Marker. Okay, Tom. Okay, Penny. Okay, Sam. Stakkels Lion. Åh, fantastisk. Lion, hvor skal du nu hen? Stakkels dyr. Han skal sikkert bare strække benene efter at have været dernede. Mit ønske gik vist også i opfyldelse. Lion har lært ikke at jage fugle mere. Måske havde du ret, mor. Måske er drømmen virkelig magisk. Og måske bliver jeg virkelig en rigtig prinsesse, når jeg bliver stor. Prinsesse Sara. Det kan jeg lide. Det klæder dig. Sikke en skrækkelig larm. Det er jo testen, Dillis. For at vise, om brandalarmen virker. Du store flammehav, hvad var det? Ej, en flagermus. Den sidder fast i mit hår. Hold den der. Mor. Norman Price. Det er skrækkeligt. Hjælp, hjælp. Tag det nu roligt, Dillis. Jeg tager den. Det er slet ikke nogen flagermus. Det er et pragt eksemplar. Brandmajor Stil. Hvor er du sød. Men nej, med pragteksemplar mente jeg... Hvis I to snart er færdige, så lad os tjekke nødudgangen. Nå, udgangen lader til at virke. Nå, brandmajor Stil er overhovedet ikke spor sjov. Der må der være nogen her, der sætter pris på et godt flyveshow. Nå, men alting lader sig at være i orden, Dillis. Men du må ikke opbevare tomme kasser og papiraffald på den måde. Papir og pap kan udgøre en stor brandrisiko. Tak. Jeg må sige, at jeg har været en stor hjælp. Det mindste, jeg kan gøre, er at byde på en kop te. Nej, tak, Mrs. Price. Jeg tror, Sam og jeg må se at komme videre. Vi mangler stadigvæk en hel masse besøg. Kom så, Sam. Au! Hvor i alverden kom den fra? Norman Price! Nej! Ikke ham igen! Kom her! Hey, jeg troede, det var oplysningsdag om brandsikring. Ikke følge efter Norman Price-dag. Men i det mindste kender jeg et sted, hvor jeg ikke stod ind i brandmajors stil. Der er nemlig ingen, der brandsikrer en brandstation. Det her bliver min hidtil bedste flyver. Mesterpiloten Norman Price er vendt tilbage. Nu skal jeg bare finde nogen, der sætter pris på flyverne. Nu kan vi alligevel holde fest og synge sang i haven. Ikke brænde, siger du. Er du sikker? Helt sikker. Bare et slag.
Åh, jeg er glad for, at strømmen er tilbage. Man ved aldrig, hvad Mike kan finde på af ulykker i mørket. Jeg er helt enig, Helen. Det skal man ikke alle, der kan bevare roen, når lyset går. Ja, så er der snart pølser alle sammen. Åh, og der kommer Helen. Mor! Åh, pragtfuldt. Jeg er kommet lige i rette tid. Og jeg behøvede slet ikke at gøre noget. Det var også planen. Åh, oh, servietterne. Jeg henter dem. Nej, husk nu, at jeg sørger for det hele, ikke? Hjælp! Brand! Helen! Gør noget! En eller anden! Ring efter brandmand sammen! Oh, her, det brænder hos familie Fnot! Åh, nej! Det har nok noget med strømafbrydelsen at gøre. Jeg er tilbage. For en kort bemærkning, kom sammen! Okay, så der er altså ingen derinde? Nej, vi er her alle sammen. Godt. Penny, vi skal bruge røgdykkerudstyr. Okay, Sam. Find hovedafbryderen og sluk for strømmen, Penny. Der er slukket, Sam. Så når der er strømafbrydelse, skal man altid huske at slukke for komfuret. Ellers glemmer man det måske, når strømmen kommer tilbage. Ligesom jeg gjorde. Og læg aldrig noget som helst på komfuret, som for eksempel servietter. Ligesom jeg gjorde. Og jeg er ked af det. Jeg skulle have bedt om hjælp. Jeg prøvede at klare det hele selv. Ikke? Specielt for dig, Helen. Her. Tag en pølse. 1, 2, 3, dig. Der er ikke nogen sygeplejersker som dig. Der er ikke nogen sygeplejersker som dig. Bedste sygeplejerske. Åh, det var fantastisk. Tusind tak. Mine ben, de sidder fast. Åh, nej! Det går ikke. Jeg sidder fast. Bare se, hvad der var inde i kassen, og så væltede den ned over mig. Men du vidste jo, at de kunne være farlige, som far han sagde. Jeg ved det. Det er min skyld. Jeg sagde, han var bange. Nå, okay. Men det er vigtigere nu at få den væk fra ham. Det går ikke. Den rykker sig ikke. Prøv lige at høre en gang. Den tigger. Hjælp! Du må ikke gå fra mig, Sarah. Bliv her, Sarah. Så henter jeg hjælp. Kasse vasket op på stranden. Og den tigger. James Jones sidder fast under den. Stranden sammen, så hurtigt som muligt. Person fast klemt under kassen. Vi er der så hurtigt som vi kan. Og vil du bede Penny holde udkig efter dem her, major? Skal jeg nok, Sam. Jeg nåede lige at sige, at det var en stille dag. Der er de jo. Her er Penny til Sam. Kom ind, Penny. Jeg kan se dem, Sam. De er nede ved de store klipper. Tak, Penny. Vi er på vej. Sam, jeg er bange. Bare rolig, James. Vi får dig snart ud. Sarah, går du bare tilbage til caféen med Mandy. Sarah, du må undskylde, jeg sagde, du var kedelig. Jeg
Jeg vil gerne lege en anden gang. Det lover jeg. Hvad tror du, det er, Sam? Ja, det er svært at sige, men vi må hellere skynde os. Vi må løfte kassen væk fra James' ben, så forsigtigt vi kan. Hvordan går det, James? Ja, jeg er ude! Hvad det end er, så bliver det lige højere. Ved I, hvad det lyder som? Uger. Masser af... Tak, fordi du inviterede mig ud, Trevor. Det var en dejlig idé. Middag med levende lys. Undskyld. Rundt helt væk, Dillis. Brønd! Okay, alle sammen. Tag det roligt. Vi skal alle sammen ud af restauranten. Brænd nede på fiskecaféen. Brænd på fiskecaféen. Fart på, mande. Det er ikke falsk alarm denne gang, Sam. Charlie har selv slået alarm. Jeg ved, hvor det brænder henne. Penny og Elvis, I tager slangerne. Jeg går ind og tjekker, at der ikke er nogen tilbage derinde. Okay, Sam. Mor! Mor! Nå, men bliv her! Men min mor er derinde! Din mor er derovre, Norman. Norman! Åh, mor. Jeg var så bange. Jeg troede, du var i fare. Åh, Norman. Så er du ikke helt ligeglad med mig alligevel? Selvfølgelig ikke. Du er jo min mor. Undskyld det med lysestagen, mor. Jeg vidste altså ikke, at den var så farlig. Men jeg har lavet en meget mere sikker gave til dig nu. En brevholder. Det tog vildt lang tid at male blomsterne på. Kan du lide den? Åh, Norman. Hvor er den smuk. Du er min egen engel. Det er du. Åh, mor altså. God, Biola. Hvordan gjorde du det? Et gammelt forhyrdetrik, jeg kan. Godmorgen, Mike. Sam her. Jeg har en hasteopgave til dig. Det er en hegnslåge på den højeste mark. Ja, nemlig, Mike. Den er i stykker. Ej, mor. Jeg gider ikke mere. Jeg ved, du gerne vil ud og lege med dine venner, Norman. Men du har haft høj feber. Du er nødt til at blive helt rask. Godt. Nå, hvad siger du til et dejligt glas varm mælk? Okay, mor. Hallo? Hey, det er brandmand Sam. Og han er Ulla med. Kom så, ind med dig, Ulla. Bare rolig, Sam. Vi passer godt på Ulla. Norman vil blive glad for Ullas selskab i dag. Ja, men lige så snart Mike Flot har repareret lågen, så kan hun komme ud på marken igen. Tak, Dillis. Ingen napperi, Ulla. Godmorgen, børn. Jeres vogn holder klar. Godmorgen, Mr. Evans. Jeg vil have bagsæde. Næste stop, Norman Price's hus. Ja, det er hurtigt klaret. Det blev vist bare en lappeløsning. Ja, de her skulle kunne gøre det. Mange tak. I har været et pragtfuldt publikum. Oh. Helen, skat, jeg kommer lidt for sent til frokost. Godmorgen, Dillis. Hvor er Norman? Åh, han er stadig en smule sløj, Trevor. Sikke noget. Ønsk ham god bedring fra mig, ikke? Din heldige æsen, Norman.
heldig. Jeg vil meget hellere uden at være fanget herinde. Beklager, Ulla. Mor siger, jeg skal blive indenfor. Nå, men et par minutter kan vel ikke skade. Den friske luft kan vel kun være god for mig. Ja. Jeg troede, en tangindpakning var en slags sushi. Nej. Norman er sløj. Han ligger ovenpå. Elvis og jeg talte om at synge. Og så der var Ulla, siddende lige så stille og roligt midt på vejen. Det var godt, du reagerede så hurtigt, som du gjorde, Sam. Det kunne have været et rigtigt grimt uheld. Ja, hurtige reflekser er en væsentlig del af brandmandens fag. Au! Så er der te! Hallo? Hvor er den lille ballademager? Hvad? James? James, hvor er du? Jeg er her. Hjælp! James, er du fanget bag alle de sten der? Ja, jeg vil ud. Ingen panik, James. Jeg ringer lige til brandmand Sam. Han bliver nødt til at hjælpe mig med at få dig ud derfra. Et stenskred på stranden har fanget James Jones. Brandmajor Steele er på stedet. James Jones er fanget under nogle klippestykker på stranden. Vi skal have radar med, Penny. Jeg må hellere lige ringe til Bronwyn. Her er et godt sted at gemme mønterne. Her kan brandmajor Steele helt sikkert godt finde dem. Det lyder som Jupiter. Hvad må der sker? Det er over, Sam! Han er et sted nede under de sten der. Så radar, find James til os. Med radars gode lugtesans kan vi finde ud af præcis, hvor James er fanget. På den måde kan vi nøjes med at rykke på stenene lige rundt om ham. Gå, hund! Er du okay, James? Ja. Ikke en skramme. Jeg blev ikke ramt af noget. Jeg er bare spærret inde bag stenene. Penny, skynd dig at hente præsendingen i Jupiter. Vi bliver nødt til at lave en afspærring i tilfælde af, at der falder flere sten ned. Det skal jeg nok, Sam. Godt, at du kunne komme, Elvis. Tak, chef. Hej, Sam. Sådan der. Forsigtig, James. Lad os lige tjekke ham en gang. Derover. Det var ikke kongeørne. Du har sikkert skræmt dem alle sammen væk, har du? Vel har jeg ej. Jeg ved, hvad jeg laver. Denne her sti ser lukket ud. Vi må vende om igen. Sludder, Mandy. Prøv at se stien. Den ser da helt fin ud. Prøv at høre radar. Måske fornemmer han far. Hold nu op med det der. Det er en hund. En redderhund. Her, radar. Apport. Se. Radar synes ikke, vi skal gå videre fra skiltet. Hunde kan jo ikke læse, Mandy. Jeg ved, hvad jeg laver. Vi vil kunne se, om stien er usikker. Kom nu, Mandy. Det her er det bedste sted at finde ørne. De kan godt lide at bygge rede på afsides steder. Se!
Kom så, min ven. Ej, kom nu, lille ven. Hold op med at fjolle rundt. Du skal ud i naturen, hvor du hører til. Smut! Du har vist passet og plejet den lidt for godt, Tom. Smut! Det var pokkers. Nu igen. Ha, den fugl kan virkelig lide at være her, Tom. Bjergredere er jo heller ikke kun for mennesker. Hjælp! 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 Det er håbløst, Mandy. Der er ingen, der kan høres herude. Hvad med Charlie? Han er alt for langt væk, Mandy. Han kan umuligt høre dig. Hjælp! Hjælp! Radar? Og hvem er det der? Åh, oh, nej! Alarmcentralen. Hvad kan jeg hjælpe med? Brandmand Sam, tak! Okay, prøv så at se her! Mandy! Undskyld. Det var altså ikke min mening. Hej, Sam! Au! Goddag, Mike. Jeg kommer bare for at se, om du følger rådene i min sikkerhedsbrochure. Hvilken sikkerhedsbrochure? Den, jeg gav til Mandy. Hvorfor giver du mig den først nu? Jeg troede ikke, du behøvede den. Du ved jo alt muligt om sikkerhed. Alle har brug for påmindelser, Mandy. Særligt, når det handler om fyrværkeri. Det kan være meget farligt, hvis man ikke håndterer det korrekt. Selv jeg kan have brug for påmindelser nu og da. Så længe børnene bliver på den her side af tapen, så skulle de være i sikkerhed. Hørte du det, Mandy? Bliv på denne side af tapen. Ja, far. Jeg er ikke en baby. Måske skulle jeg lige kigge i dit værksted, Mike. Bare for at se, at alt er i orden. Sørg for, at fyrværkeriet er i sikker afstand herfra. Der kunne nemt gå ild i alt det her træ. Lion! Det er endnu et af Sams top 10 tips. Hold kæledyr indendøre. Det er en meget vigtig sikkerhedsregel. Dyr kan blive meget skræmte af bravene. Ja, det ved jeg godt. Giv ham til mig, Mandy. Jeg tager ham med tilbage til caféen, så er han i sikkerhed. Hvis han var så bange for en papirspose, hvad sker der så, når det er rigtigt fyrværkeri? Bare sørg for at holde ham indendør i aften. Det kan du tro, vi gør. Hør, Mike Flot skal bruge nogle metalspande til de brugte stjernekaster. Der er nogen i kælderen. Jeg henter dem. Nej, jeg henter dem. Nej. Hej, min ven. James og Sarah er lige ved at hente nogle spande. Hej med dig, Lion. Det var ikke mig. Hvor gjorde jeg af stjernekasterne? Jeg kan ikke tænde noget uden dem. Åh, Mandy! Lion er stukket af igen! Vi tænkte, at han måske var løbet herhen. Jeg har ikke set ham, medmindre han gemmer sig i værkstedet igen. Vi går hen og kigger. Har dem! Så er vi klar. Nej, han må ikke starte endnu. Gå hen og se det, Mandy. Jeg kan ikke. Reglerne siger, at vi skal blive på den her side af tapen. Se, det er da sikkert nok. Nu er det min tur. Men den ramlede jo lige ind i muren, Norman. Det er bare fordi dukker ikke kan bremse. Undskyld, Trevor. Jeg lagde nogle kilo under julen i morges. Jeg forstår ikke, hvad der kan være sket med dem. Parat,
Start nu! Racerkører Norman Price tager føringen! Norman! Du rammer ind i muren! Norman! Brug bremsen! Hvilken bremse? Faldet ned fra kajen. Til havnen sammen. Norman Price er faldet ned fra kajen i en go-kart. Vi er på vej, her major. Panik, Norman. Vi er her nu. Prøv at få fat på rebet her. Nå, Norman. Du har virkelig overgået dig selv den her gang. Du har både været skyld i et biluheld, og samtidig bragt dig selv i livsfare. Hvis du nu bare havde ventet på, at Mike kom tilbage for at hjælpe dig med at lave din go-kart, så var intet af det her nogensinde sket. Undskyld, Sam. Undskyld alle sammen. Jeg gør det aldrig igen. Det lover jeg. Jeg tror ikke, at det er nok at sige undskyld den her gang, Norman. Du er nødt til at hjælpe med at gøre skaden god igen.